og velkommen til vores specialudgave Nørd. I den her episode er vores mission, at vi skal lave det vildeste genbrug. Vi har her på skolen fået et rum til rådighed. Vi har ikke nogen penge, så vi må bare genbruge. Men der er ingen, der siger, at vi skal bruge rummet til. Vi har tænkt lidt over det, og vi tænkte på, at vi kunne lave et hyggerum til 4. klasse. Lad os gå op og se på det. Her er vi nu taget ind til 3 piger, der har lavet nørd-projekt. Hej så. Hej. Hvordan fandt I kommoden? Altså, vi startede med, at vi fik at vide, at vi skulle lave det her nørd-projekt, og så gik vi til ned ad trappen, og så fandt vi sådan en kommode. Hvordan kom I i gang med kommoden? Vi startede med at male den sort, og så bagefter med de hvide blomster på den. Hvordan lavede I stolen? Først fandt vi det her gamle sted på genbrugspladsen, og så fandt vi den her nede i pedellerne, som vi ikke brugte mere. Og det kan sagtens holde til, at den sidder på den. Nu tager over til en anden drengegruppe, der har lavet et nørd-projekt. Hvad har I så lavet? Et båd. Hvor har I fået materialerne fra? Alt det har vi fået på genbrugspladsen. Også et planglas. Hvorfor har I lige præcis valgt at lave en båd? Det er så sjovt at komme ud på vandet og mærke bølgerne. Hvad er det, I har lavet her? Det er en rive og en skov, der står sammen til en gruppe. Må vi se at prøve den? Ja. Man må ikke have sokker på. Eller sko. Nej, sko på, undskyld. Og så skal man spise madpakke og kigge ned igennem planglasset. Her kan man se ned til spidsen, og der kan man spise madpakke. Vi har lavet en farmaskine. Hvor har I materialerne fra? Dem har vi hentet nede på genbrugspladsen i håndarbejde og billedkunst, så de fleste ting var bare, eller alt var faktisk noget, man bare skulle snyde. Nå, men hvad er det så i genbrug? Vi har genbrugt den der pude og cykelhjelmen og kosten ned fra pedellerne og den der perlekæde. Hvordan kan den køre? Man skal bare træde på det, og så skal den bare. Hvordan har I så fået lavet sæde? Vi fandt nogle rager og noget stof, og så klipsede vi noget stof på det. Noget stof, som man lige skal smide ud. Hej, vi står her med en flok drenge, som har valgt at lave en trampolin, så nu vil de fortælle om det. Ja, vi har bygget en trampolin. Ja, man kan se sådan lidt nedenunder, og vi har stabiliseret nedenunder. Og så slettet skruerne i krydsets. Og så det er bare sådan nogle gamle brædder og sådan noget, der bare skulle have været smidt ud af cykelslangerne. Det fandt vi bare noget på den brug. Over til nogle andre, der har lavet et nørd-projekt. Hvad har I så valgt at lave? Vi har lært at lave bordtennisboldkanon. Hvorfor har I lige valgt at lave et bordtennisboldkanon? Først der tænkte vi faktisk på en kampvogn, men det duede ikke helt, fordi vi mangler en mooncard. Men så kom jeg på en bordtenniskanon. Hvad for noget materiale har I brugt til det? Vi har brugt en bræd, og så et rør, og så sådan nogle stik. Hvordan kom I i tanke om, hvad der skulle males på den? Jeg ved ikke, vi malede bare sådan. Vi er nu taget over til et andet hold, der har lavet et nørd-projekt. Hvad har I så lavet? Vi har brugt 3, så har vi også brugt en cykelplanke. Hvorfor har I lige præcis valgt at lave en slange? Ja, for vi gad godt tage noget, der kunne flyde,
Må vi se den? Det må jeg da i hvert fald. Hvad startede I med at lave? Vi startede faktisk med et lille skab der. Ja. Der var flotte farver, og det var for at se det liv. Det var pissehamrende godt. Hvordan har I lavet det her bord? Vi malede det, fordi det var sådan lidt grimt i det. Og så havde vores lærer en kasse. Så vi malede en lysrød, og så blev det ben på. Ja. Hvordan har I lavet de her spil? Vi har det der spil, det er sådan en papkasse, som der skal nogle huller ud af. Og så er det sådan, Hvordan har I så lavet det her? der har vi taget en træplade, og så har vi limet nogle grene på, og så har vi taget noget træ og nogle sten. Jeg erklærer hermed 4. årgang cykelrum for åben. Jeg synes jo, det er hyggeligt at være her. Og have et sted, hvor det kun er fjerdeklasse, der må være i tøjet og sådan. Hvad jeg synes, det er det bedste her. Ja, altså alle skal virkelig rigtig gode.